At skrive en sang til en roman. Hvis du synes, at det lyder som en rigtig spændende opgave her i foråret 2012 for dig og dit band, så vil jeg meget gerne invitere dig og dit band til at deltage i en lille konkurrence. Konkurrencen handler om at skrive den sang, der bliver kåret som den officielle sang til min roman. Min roman handler om brødrene Schmidt, Peter og Anton, der bliver født i 1918 i Dresden i Tyskland. Vi følger dem i det omtumlede århundrede, hvor deres veje fører til Danmark og til forskellige stationer i Tyskland. Som i al anden skønlitteratur, så er også i min roman de store menneskelige følelser på spil. Det handler om kærlighed mellem mand og kvinde, men også mellem brødre og mellem bedstefar og barnebarn. Det handler om svigt, det handler om sorg, men det handler også om længsel og håb. Betingelserne for at deltage er, at bidraget skal være klar den 10. maj. Jeg får lov at bruge alle bidrag på min YouTube-kanal. Efter den 10. maj vil der være en afstemning, hvor vinderen vil blive kåret. Vindervandet vil modtage et gavekort af mig på 4.000 kroner til brug i en musikbutik i Danmark. Sangen skal være cirka 3 minutter lang, ligesom den film, jeg har lavet om min roman. Den film kan I jo også se her på YouTube-kanalen. Jeg håber meget at høre fra jer, hvis I synes, at det her lyder som en rigtig spændende og praktisk opgave i jeres musikkarriere. På hjemmesiden 2gangesmith.dk kan I læse meget mere om romanen, og I kan også se en lille video om romanen. På den samme side finder I også min mailadresse, så I kan kontakte mig for flere oplysninger. På gensyn.